ja, så er hun klar til at drage ud på eventyr. Ja, det ved jeg ikke, hvad det her er. Der kan godt være havmonster. Så er de fire eventyr på vej. Ja, på eventyr. Et mystisk sted. Jamen, det her er faktisk okay. Her hvor græsset er trådt ned, så er det okay. Så er der ikke noget mose, der hiver os ned. Gå forsigtigt med hvert skridt. Så er vi ude af det værste. Så kom vi igennem det første vandhul. Og mudderhul. Og mudderhul. Nu skal vi videre. Op igen, selv når der er ikke sket noget. Man må aldrig bare lade sig falde. Videre på eventyr. Mor kan ikke hjælpe lige nu. Sådan. Så er vi i gang. Der er ingen tvivl. Det der, det er et kæmpe troldefoderaftryk. Det er et fodspor fra en trold. Ja. Ja. Og der er endnu et fodtryk her. Øj, hvordan kommer vi over der? I skal huske at holde øje med Malik. Han er god til at finde vej. Klejne. Sådan, så er vi lidt sikre igen. Udenom vandet, det er rigtig vigtigt. Er du sindssyg, han er kommet langt ud. Vi har sendt vores lille spider ud. God til at holde øje, god til at finde vej. Han er helt derude, hvis I kan se det. Vi ved, hvor det er, vi kan gå sikkert. Det er dagens første mission. Vi skal op på den kæmpe bakke midt ude i sundet. I fjorden. Han er ikke op på bakken nu. Men nu går vi på det her sikre græs. Der er det eneste, vi skal holde øje med, det er troldenes ekskrementer. Der er troldelort flere steder. Og se, det er runde lortet. Det må være måske lort. Troldelort fra Runde Rige. Hun har været her, tror jeg, fordi hun kan jo også godt lide at fiske. Vi har jo fundet runde troldelort herude, og bakken deroppe, den er helt rund. Han er næsten ude på den smalle sti. Den sti, der nogle gange bliver helt oversvømmet, når der er højvandet. Han har den røde trøjepro, som vi kan se ude i det fjerne. Så løb hen til ham. Kom nu, tapre eventyr. Sådan, så er de på eventyrmission. For at finde runde rig. Vi ved ikke, om det er på den her bakketop. Nu må vi se. Han er godt nok en meget modig eventyr, der helt alene prøver at bestige bjerget. Det synes jeg er imponerende. Nu holder han øje med og prøver at finde trolden allerede. Det gør han da. I kan da se, han leder rundt. Vi håber ikke, at eventyret ender ude på bakken, sådan at vi ikke kan komme tilbage igen, hvis det her bliver oversvømmet. Nu skal vi ud og udforske dette sted, vi er kommet hen til. En mystisk parkeringsvagt er dukket op. Malik har heldigvis sendt ham væk. Der er flere spor af trolde, og også myndighederne er herude og lede efter spor af trolde. Det er helt tydeligt, at det er en myndighedsperson, der er ude og lede efter spor. Oh yeah! Nu er vi lidt langt. Det er ikke sikkert, I kan. Kun de modigste børn kan komme op ad denne bakke. Har du undersøgt hele bjerget? Har du undersøgt hele bjerget, om der er spor af trolde? Vi har fundet flere spor af trolde, end der er fodspor. Ægte. Det er jo kun trolde, der kan komme herop og gå på toilettet. Det er en gammel troldelort. Men se, den er helt rundt. Det er en troldelort, der er på. Og der er faktisk en trolde. En trold, der hedder noget med rundt. Her har vi en frisk lort, og det er tydeligt. Det er et rundt system, lorten har. Det må være for en trold, der hedder noget med rundt. Jamen det er ægte lortet, og det er ægte spor på, at der er trolde. At der er trolde, og alt er rundt her. Ikke også? Der er runde blå øjne, der kigger i kameraet. Det er mine Malik. Og så er der jo også den her runde planet, vi står på. Bjerget, det er rundt. Skal like og subscribe. Ja, i dag får vi virkelig mulighed for at sige ordet lort. For der er virkelig meget af det. Nu går vi helt ud på spidsen af øen og ser, hvad vi kan finde her. Puha, vi er helt ude på kanten af denne her klippeø. Det er lidt uhyggeligt. Det går lodret ned, direkte ned her. Det er meget farligt. Det går direkte lodret ned. Nej, de der trolde. Jamen, det er jo det, vi er i gang med at lede efter. Der skulle være en rund trold. Måske ikke lige her, men... Kan der godt være rundt trolde?
Jamen, ja, hun hedder noget med runde i hvert fald. Shit. Øj, endnu et spor. Der er vildt langt ned. Øj, Selma, pas nu på kanten. Hvis Tulle ser de her billeder, hun bliver så langt. Det er et vanskeligt område som fotograf. Der er lort over det hele. Selma og Stella, pas på det, for jeg er for tæt på kanten. Vi er på jagt efter spor af trolden. Ingen flere fra myndighederne. De har grønne trøjer på, veste på, som markerer, at de arbejder for kommunen. På jagt efter trolden. Og nu skal vi passe på kanten. Du må ikke gå for tæt på kanten, stiller vel? Der er det altså farligt. De tabrer eventyr og kæmper så videre frem. Sissel prøver at løbe direkte ned af skrantens klippegang. Det hele er meget uhyggeligt. Hør godt efter elverpigens gode råd. Sådan der. Intet spor af trolden. Der er Der er og se hvor mange æg de har. Det er en masse myreæg, og det prøver de for alle deres myrebørne ved. Det er faktisk lidt ligesom op på terrassen det der. Se, der har vi Tulle og Katrine og alle de andre, der løber rundt. Se, det må være Helle, der kommer der med Sebastian. Men stenene ligger i et stykke mønster, der går rundt og rundt og rundt. Endnu et spor på, at det må være trolden Runde Rig, som har hersket her. Og hende må vi... Følg dig nu! Stella, kom væk derfra! Ja, kom! Kom nu, der er noget op på bakken. Hvad står der sted? Jeg har dig. Der er ikke sket noget. Vi kæmper os vej videre frem. Løb med jer. Stella, skynd dig nu. Der er noget. Hurtigt. Fordi der er noget derude. Bare lidt forbi her. Nej. En trolleplante. Helt udtørret og død. Man skal være lidt bange, for moser kan være farlige. Men elverpigen får sikkert over. Det er helt tydeligt, at hun har været før. Hvad siger du? Oh, no. Det er godt, man ikke er bange for noget. Det skal man også godt være. Og hekse og trolde. Nej, men det er også godt, at der er nogen, der ikke er så bange. Det er jo dem, der går forrest og er krigere. Du sidder så højt op, Stella, så kan du nemlig se, hvor vi skal hen. Vi kom altså sikkert igennem det her moseområde. Det er altså lidt farligt. Det var ret godt klaret. Selvom vi ikke er helt igennem endnu. Et spor! Vi skal videre, Luna. Nu bliver det uhyggeligt. Så. Over. Du klarer det virkelig godt, Luna. Ja, det var lidt sejt. Alle spor har bragt os i retning af, at vi skal herhen til en café her. Så vi må være på rette spor ved trolden. Og vi kan endda få kaffe til 20, og det kan være, at vi kan skylde, til vi kommer tilbage. Gå nu bare frem. Det kan jeg ikke med kaffe og telefon. Men ved I hvad? Når vi kommer længere frem, så er der altså mystiske søer. Dem skal vi passe på, okay? Det ser ud til, at vi stadig er den rigtige vej. Vi er på vej ned af de stejle skrænter her. I det mystiske område med stenstier og mærkelige blå flag. Det kan være en slags advarselsskilte. Det er sådan meget fedt. Oj, se! Der er helt klart et spor efter noget, der er rundt her. Og det er en god idé at finde et par runde sten, for dem skal vi have kastet ud i søen her. Så vi lige kan... Ja, men nu er det vigtigt, at I tager nogle småsten, og vi får kastet ud i søen, så vi kan se, om der er noget vandmonster. Så skal der altså kastes med et par sten ude i vandet. Ej, det er lige før, man har lyst til at dykke tær. Men det kan være farligt at bade for nogle steder her, fordi det er meget lavvandet lige i starten. Men kan I se, hvor hurtigt det bliver mørkt, flot, blåt? Der bliver ret dybt hurtigt. Oj, det var lige før, at det lignede. Jamen, det lignede, at Malik var ved at blive suget ned af en fangarm. Fordi på den her måde, så vækker vi og lokker et eller andet vandmonster til. Hvis der er et vandmonster, så vil det jo komme frem nu. Ej, den kan du altså godt kaste længere ud, kriger. Må jeg så se et ordentligt kast?
Sådan der. Det var rekord. Stella. Ja, pas nu på, at I ikke rammer hinanden. Jeg er hernede i det krystalklare vand, der er dejligt varmt. Hvad siger du, Stella? Er det koldt eller varmt? Ja, det er faktisk dejligt varmt. Lige en gang op ad vandet trækker vi tydelige spor af troldesnot. Nu har vi i hvert fald kastet godt med sten, så vi sikrer os, at der ikke er noget sømonster, der kan komme og spise os. Er der mere troldesnot? Ja, mange! Man ligger også på et troldeslot. Luna har fundet et troldeslot. Det var en ordentlig snot. Det er nærmest bullemænd, det der. Lad os skynde os videre. Jeg synes, der var en bevægelse ude ved vandet. Ja, der er ikke sket noget. Vi er helt sikre. Prøv at se derude. Det ligner, der er noget stort mat, der sidder ligesom af i vandet. Kan I ikke se det? Lad os hellere komme sikkert videre ud af eventyret mod trolden her på bierne. Der er ikke sket noget. Kom Selma og Stella, hold hinanden i hånden, så I ikke bliver fanget. Sådan. Der er ikke mere troldesnot på hånden, så hold hende i den anden hånd. Sådan der, så er I gode venner, tapre venner på eventyret. Vi har endnu ikke fundet trolden. Jo, vi skal lige vente på de andre. Nu er vi blevet delt op i to grupper. Det kan jeg ikke så godt lide. Så kan det jo være, at vi bliver væk fra hinanden. Det er jo anden gang, vi er her nu. Men der er nogen af de andre, der aldrig har været med før. Ej, det var her, vi blev angrebet af fugle engang. Kan I huske det? Alle de blå flag, de peger i retning af, hvor sporene til trolden er. Så vi er på rette vej. Hvad? Jeg kan ikke høre. Det må I også få sagt til de andre eventyr. Der er noget. Det er en ægte trold, Selma. Længere fremme. Ja, men om dagen, når der er lyst, så bevæger troldene sig ikke. Så er de søde trolde. Ja, de er nogle gange også om aftenen, men der er det lidt mere uhyggeligt, når de måske bevæger sig. Nogle mener, der er noget, der har bevæget sig over ved trolden. Det hele er lidt uhyggeligt. Nå. Jamen, det er fordi, vi engang har fundet troldens slik på en fredagsjagt. Det lå herinde i en mørk, mystisk hule. Oh yeah. Men det er jo ikke fredag, Stella. Så skynd dig efter hende. Der er ikke noget at være bange for. Du er den modige kriger, der burde gå forrest. Eller har du mistet al energien, knæk? Hov, en kondi løber. Så fik vi endnu en gang besøgt Runde Rig her. Hun sidder stadig og fisker og har fanget lidt. Og det har været et spændende eventyr. Vi har været på bjerge og toppe og alt muligt fedt. Nu skal vi snart have is. Kan han uden at få en splint? Han klarede det. Hvordan fanden? Der var ingen, der fik fat i rebet. Sådan. Det er næsten lodrette stier, vi skal bevæge os op ad her. Vi kæmper os frem eventyrene op ad bjerget. Det er en meget stejl skråning. De andre er kommet fremad. Men det er sikkert at gå her, tror vi. Mystiske bær. Så lykkedes det os at komme op på toppen af bjerget. Lodret. Direkte ned. Stejle bjergsider. Men nu... Nu er missionen én ting, og det er videre til ishuset. Kom så med, Stella. Er det meget stejl? Går det lige direkte lodret ned? Det er umuligt at komme nedad. Nej, det kan vi godt. Det kan vi godt. Så har han fået energi tilbage. Det var lige lille stemning. Fantastisk musik, der er heroppe fra den bjergrige lysenske. Og i dag er det jo sådan her. Ingen kvaler. I dag er det Sissel, der betaler. Så blev eventyret lidt mere godt. Eller, det er faktisk ikke eventyr, nu hygger vi bare. Det er pragtfuldt her.
Og hvor er det smukt. Ja, så kom. Nu kom jeg sgu da også i vandet. Du skal heller ikke, hvis ikke du vil. Se, hvor langt skal man det nu. Jamen, det kan du da også, Luna. Ikke skrige så meget. Ja, klar. Sådan. Det er sgu dejligt frisk. Det er mega lækkert det her. Banevagt. Har det været sjovt i dag? Sådan er det her på MSV-eventyr. Fra nu af må man kun kramme dem med sorte bukser på. Har det været en sjov tur i dag? Ja. Har det været eventyr? Ja. Har det været spændende? Ja. Skal vi gøre det igen? Ja. Sådan. Like og subscribe. MSV Productions.